Hej og velkommen til MPM TV. I den sidste uge fik alle holdene gjort rigtig godt klar, og vi er ved at være rigtig godt med. Vi forventer en rigtig god uge, hvor vi får tjent en masse bubs. Og nu stiller vi over til Kalle, vores journalist, som interviewer Terrence, som ejer smoothieforretningen. Jeg står her med Terrence, butikkejeren af Chin Chin Smoothie. Og Terrence, har du nogle planer for i næste uge? Jamen, vi har allerede vores produkter på plads. Vi har 5 faste produkter, og det er Flashback, Flash Explosion, blaubærsmoothie, Berry Boom og House Special. Og så regner vi med, at vi har også mandag til torsdag har vi en sådan dagens smoothie. Det lyder også godt, men hvad kommer det til at være lidt usundt, eller er det bare kun sundt? Ja, vi satser på sunde produkter, ikke også? Og vi bruger ikke sukker. Vi bruger, hvis det skal være lidt sødere, så er det med honning. Så det var også jeres produkter? Ja. Og har du så nogle forventninger til næste uge af salg? Ja, men erfaringer siger, at madbutikken har altid mange kunder, ikke også? Og det har vi set de sidste 4 år, ikke også? Så vi regner med, at det fortsætter. Vi får mange folk her i butikken, og det bliver et godt år igen. Men bliver Vok uden Brok måske en konkurrent? Nej, vi arbejder sammen. Vi har lejet de her bygninger sammen, og okay. Vi arbejder tæt sammen. Vi køber ind sammen. Alle folk er med i begge 2 butikker, ikke også? De hænger meget sammen. Men ellers havde det sikkert været tæt løb mellem jer 2. Ja, måske. Ja, men vi satser på, at det bliver en god oplevelse for vores arbejdere og medarbejdere, og at vi serverer noget god mad og sunde mad til vores kunder her. Og det var alt for denne uge. Næste uge interviewer vi ham igen. Og vi siger tak til Kalle for det fine indslag. Vi går videre til den næste historie. Ja, her har vi Abdulaziz, som vi donerer penge til igennem den her minibys uge. Vi hører meget mere om denne her dreng. Ja, og sidste år, der var der nogen, der kopierede penge, så de fik flere bobs, og så har vi sendt vores rapporter Kalle ud for at høre mere om det. Okay. Og jeg står her med Mette Marie, og Mette Marie, du er ansvarlig for pengene i minibyen. Det er korrekt. Er det et godt job? Jeg er meget glad for mit job. Det er et stort ansvar at være pengeansvarlig. Er det så svært? Nej, der skal selvfølgelig tænkes meget over, hvordan jeg udfører mit arbejde, og jeg går meget op i det, men det er ikke svært. Der var noget med noget pengesvindel sidste år. Kan du fortælle mere om det? Ja, det var en frygtelig historie. Der blev kopieret og svindlet med pengene, men det er overstået nu. Vi har fået styr på sagerne. Er der noget sikkerhed for, at det ikke vil ske igen? Jeg er da fuldstændig overbevist om, at ingen borgere i Mineby kunne finde på at svindle med pengene. Er der noget sikkerhed i butikkerne og sådan? Butikkerne, der opbevarer de pengebeholdningen på en sikker og forsvarlig måde, og selve byens pengebeholdning, den er sikret efter alle kunstens regler, og det er meget hemmeligt. Nå, det var godt, og ja, det var nok det for i dag, og vi siger tak til Mette Marie. Ha' en god dag. Tak. Og så siger vi tak til Kalle endnu en gang. Og i mellemtiden har vi fået besøg af Søren fra... Hvor er det nu, du kommer fra? Vi kommer fra et sted, hvor der bliver spillet musik. Vi har sådan noget, hvor man kan komme ind og lære at spille på instrument, der hedder TF Music Box. Og så har vi et band, der hedder The Sounds. Fedt. Hvad er det så, I laver? Vi gør det, at i løbet af onsdag, torsdag og fredag, der har vi øvet på nogle sange, som vi så skal spille på fredag til den der koncert. Og så nu har vi sådan noget, hvor man kan komme og lære på instrumenter og sådan noget. Fedt. Kunne du tænke dig at spille et nummer? Men det kunne jeg da godt. Thank you.
flot. Tusind tak for det. Hej, velkommen tilbage igen. Vi har fået Anna med os igen. Ja, der var jo selvfølgelig nogle småfejl. Ja, Søren kom til at sige, at der var koncert fredag, men der er jo selvfølgelig koncert torsdag. Og apropos musik, så har vi haft fat i Sørens chef Tilde, og der har Olav sendt os et lille fint interview. Ja, tak skal I have. Og jeg står her med chefen for musikvirksomheden, og hvordan går det hos jer? Jamen, det går rigtig godt. Vi er glade for, at vi endelig kan åbne i dag. Er der god stemning? Der er rigtig god stemning. Masser af musik og glade mennesker. Ja. Når alle dine arbejdere kommer på arbejde, er de så glade? Jamen, det er de. Altså, vi har glædet os meget, og vi er også meget spændte på, om der kommer nogle mennesker i dag for at lære at spille på et instrument. Vi vil gerne afsløre, hvad for nogle sange I skal synge til koncerten på torsdag. Jamen, det er rigtigt. Så har vi jo øvet med bandet The Sound, og de skal jo give koncert på torsdag, men jeg tror ikke, jeg vil løfte sløret nu. Det må man vente i spænding. Det kan være, når vi kommer tættere på, at jeg vil løfte sløret lidt. Hvordan er det egentlig at være chef for sådan en unik virksomhed som den her? Jamen, det er spændende arbejde, og jeg har jo omgivet af nogle gode kollegaer, der godt kan lide at spille musik, så det er bare skønt. Hvor mange tilskuere forventer I til jeres koncert på torsdag? Altså, det er jo altid spændende, når man har sådan et upcoming band. Men vi håber selvfølgelig, at folk støtter op, og de kommer, og de lytter, så vi håber, der bliver fuldt hus. Tak skal du have. Og så tilbage til jer i studiet. Og så siger vi tak til Olav. Inden vi begynder med vejret, så vil vi lige komme med et reklameindslag. Så bliv hængende. Hej og velkommen til Kreativ Kunst. Hvad skulle det være? Jeg vil godt have lanterner og silketørklæder og vaser og fugle og dåser og hårspænder. Så er du kommet til det rigtige sted, for alle vores produkter koster kun 5 eller 10 bobs. Og her kommer jeg til at bruge alle mine penge. God eftermiddag og velkommen til MBMI-vejret. Vi har en meget solrig dag i dag. Skyerne er taget på ferie, så den får vi nok ikke at se. På store dele af Sjælland er der sol og op til 13 grader. Omkring kl. 13 bliver det 12 grader og svag vind fra nordvest. Med stor fokus på torsdag den 6. april, da Ringsted Lilleskoles helt egen miniby åbnes for forældre og bedsteforældre. Torsdag morgen starter godt ud med solskin og 5 grader. Men senere på dagen kan det godt blive overskyet, men holder stadig de 5 grader. Det bliver let vind fra nordvest. Men senere på dagen, omkring kl. 14, er der mulighed for regn, ca. 0,8 mm og 10 grader. Så husk paraplyen og det gode humør. Det var alt for i dag. Vi ses i morgen.